Når man har en bachelor i journalistik, så kan man få job inden for en bred vifte. Det kan for eksempel være alt inden for radio, tv, og måske er man mere til det skriftlige. Nogen arbejder også med kommunikation, så der er rig mulighed for at komme lidt rundt omkring. Journalistik er bygget op på den måde, at det tager 3,5 år, hvor man har de første 2 år her på universitetet, og så er man et helt år i praktik for så at skrive sin bachelor. Og så er man faktisk journalist. Og her på journalistik, der fylder det håndværksmæssige, altså hele journalistik som håndværk, en del, så vi producerer rigtig meget og er også meget ud af huset og laver historier både på tv og radio og på skrift. Praktikken på journalistik, den fylder faktisk et helt år, hvor man er i fuldtidspraktik. Og det er så her, hvor man får mulighed for at lære alt det, man har lært indtil videre på uni, og virkelig få prøvet det af. Hvor man er en del af et redaktionelt miljø fra ja, faktisk dag 1, hvor man starter. Og det er meget forskelligt, hvor man havner henne, og man har selv en mulighed for at søge nogle specielle steder, så man kan godt sådan selv have lidt indflydelse på, hvor man ender henne. Og det kan være alt lige fra produktionsselskaber til regionale, nationale medier, og det kan både være på magasiner og radio og tv. Som ny studerende på journalistik, så kan det være godt at vide, at vi har holdundervisning på den måde, at enten er vi hele vores årgang sammen og har undervisning med en underviser, eller også så er vi delt op i lidt mindre hold. Det gør også, at vi er sådan forholdsvis tæt på vores undervisere, og det er et fuldtidsstudie, men der er plads til, at man også kan have sociale relationer, og man kan også styrke sine interesser, så man behøver ikke at sætte alt på standby for at kunne læse journalistik. Der er gode muligheder for at være social her på studiet. Vi har blandt andet vores medietorv, som er journalisternes legeplads. Og derudover så kan man også engagere sig i vores avis, som hedder Liksen, og ellers så har SDU også deres eget studentermedie, hvor man kan møde studerende på tværs af uddannelser og lave tv og radio, og man kan komme ind og læse morgennyheder op, hvis man har lyst til lige at prøve kræfter med sin indre morgenvært. Og der kommer også løbende oplæg fra folk ude fra branchen her på Medietorvet. Med en bachelor i journalistik, så kan man blandt andet læse den kandidat, der hedder Cand. Public. Og fordelen med det kan være, at man så kan tone sin uddannelse en lille smule ind i forhold til, hvad man interesserer sig for. Det kan fx være, at man gerne vil være den nye korrespondent, eller man vil være ekstra god til lige at lave noget video.